Vi står netop i byen Firenze i året 1348. Efter at næsten 30-50% af Europas befolkning er omkommet, kan jeg sige, at der er kaos overalt. Der er en forfærdelig lugt. Et syn, 2 grise, der ruder rundt i pæssygt tøj. I det hele taget er der bare kaos og en forfærdelig lugt. Jeg har ved siden af mig fundet en kvinde, hvis familie er omkommet på grund af pesten. Hvad mener du er årsagen til, at de er blevet ramt af pesten? Vi har ikke været gode. De har isoleret hele min familie fra mig, og jeg er den eneste tilbage i landsbyen. Gud, han straffer os. Folket begynder at reagere meget kraftigt. De finder på alle mulige årsager til pestens fremkomst, og begynder at isolere folk fra samfundet. Vi har oplevet med vores egne øjne, hvordan folk med pest blev behandlet. Pest ramte ikke blot mand til mand, men dyr og de dødes efterladenskaber. Om man var naboer, venner, familie, eller om det så bare var et lille barn, blev man anset som ubetydelig og ikke værdig nok til ens pleje. Byttepestforløbet lyder sådan her, at inkubationstiden ligger på 2 til 6 dages tid, før man begynder at mærke bivirkningerne. Man får en generel ubehag efterfølgende af feber, kramper og en ekstrem hovedpine. Man får hævelse af lymfekirtler til en æggestørrelse, koldbrand i legemsdel samt pus for lymfekirtler, derefter døden, som indtræffer inden for ca. 2 ugers maks. Der er 2 former for pest. Byttepesten, som har en dødelighed på ca. 50%, mens lungepesten er på 90-100%.